Okay, hej, og i dag så spiller jeg sammen med 2 af mine venner. Det er så ikke mig, der spiller. Det er ikke mig, der gamer, men i dag så spiller vi Five Nights at Freddy's. Og vi er lige blevet skræmt lige før 2 sekunder siden. Ja. Og jeg gad simpelthen ikke. Jeg sad med min pude over hovedet og skreg. Jeg var den eneste, der turde. Ja. Og jeg råbte ikke, jeg bliver skræmt, og alt sådan noget. Der gik lang tid, hvor han skræmte os. Ja, klokken var 3. Det er ikke ham. Nej, det ved jeg godt. Det er Freddy's. Nej, nu udlægger de vores videocam her. Eller et eller andet video. Der. Men man vinder altid Night 1, fordi prøv at se, klokken er allerede 2. Ja, okay. Den er lige blevet. Så ja, vi har spillet den gang, men det gik sgu ikke lige helt. Nej, jeg ser, om vi vinder i dag. Ja. Ja, det der, eller den gang. Ja. Det er Freddy, det der. Det er Freddy. Ej, det er Fatih. Nej, der var ikke noget, der stod der. Jeg skal lige tjekke her. Nej, der er aldrig noget der. Jo, jeg har først set det. Jeg har først set Freddy her. Jeg ser Fatih der. Lige der så. Kan vi ikke spille 4? 4 er ikke lige så sjov, synes jeg. Klokken er allerede 3. Tryk hej, ellers bliver skrabt i Freddy. Tryk den på audio. Play audio. Play audio. Det er sådan der. Hello. Så bliver alle sammen tilkaldt til kagen. Hvis så er tilkaldt der. Ja, først nej, ikke der. Ja, det er der. Etteren. For helvede, så smadrer han. Klokken er 3. Klokken er 3. Nå, vi filmer stadigvæk. Ja. Hvis du ikke det. Jamen, jeg havde glemt det. Og du skal trykke på den der lille firkant deroppe, når vi ikke gider at filme mere. Når vi bliver skræmt, så slukker vi fandme. De kan kun se skærmen, ikke? De kan ikke se vores hoveder. Nej, vi kan kun se skærmen. Og høre os. Ja, okay, det kan også høre os. Det er sådan lidt kedeligt, når man aldrig ser dem. Jeg synes aldrig, man ser bad. Er det chicken, eller hvem er det? Det er lille chicken. Hvorfor er han hende, der faktisk altid? Det synes hun altid er der. Der er mega dårlig kvalitet. Ja. På kameraerne. Det er mega irriterende. Hvis det var sådan, det er nok det bedste kvalitet. Ja. Det skal forestille. Eller her. Lige når man trykker, så er der virkelig dårlig kvalitet. Og så bliver det bedre og bedre. Der er sgu Freddy, der er ikke noget andet der. Ikke Freddy. Jo, det er hans øje og hans mund. Og nå ja, Klokken er 5. Klokken er 5. Video error. Nu er det gået i stykker herovre. Det synes jeg er irriterende. Yes! Ej, jeg ved ikke engang at lave det. Ja! What the fuck? Det er ikke engang. Yay! Hvis man ordentligt kun er 2, ikke? Det var ikke. Så er det. Klokken er 12. De kommer først klokken 1. Hey man, okay, I have some awesome news for you. Lige væk. Ellers vækker jeg det. Ja, fuck det. Vi håber, vi ikke bliver bange den her gang, så jeg tror, jeg ikke. Er I to ikke blevet bange? Jeg var blevet overhovedet ikke bange. Lidt. Ja, okay, lidt. Det er også røvuhyggeligt, det her spil. Kan vi ikke spille 2'eren? Det er mere sjovt. Se 2'eren. Du laver lige den her bil. Det er os, der Kan vi få spille 2'eren? Okay. Det er virkelig hyggeligt at komme blod i. Det gør det ikke her. Jeg skræmmer. Hello. Man skal være 18 år for at spille 4. Eller var det 2'eren? Nej, hvorfor ødelægger du det? Jeg sagde 2'eren. Ej, hvorfor ikke 4'eren? Jeg hader, når han ødelægger det. Det er sygt irriterende. Så skal man sidde og vente på det. 4'eren kan man lave flere ting med. Og der kan man lyse og have en loppelygte. Er
men der kan de andre også komme. Hvorfor se? Du har en Du sutter på dit armbånd. Hvad? Du sutter på dit armbånd. Ej, okay. Undskyld, mand. Er min mus der? Ja. Det var ret godt. Det skifter farve. Ventilation. Det er det vigtigste. Hvis du får det. Ja. Nej, tak. Jeg vil godt. Ja. Jeg tror, jeg sidder her, fordi jeg tror ikke, jeg lige havde så vildt været lidt skræmt. Det var jeg heller ikke lige før. Jeg vil sikkert lige op, der er en udlægget kamera. Der er ikke mere. Jeg så Et grin. der var han. Prøv lige at gå tilbage. Nej, jeg synes bare, jeg så op i kameraet. Nu har han ødelagt kamerasystemet. Tak. Tusind tak. Kan I godt lige være rent fine? Det er fucking dejligt. Dejligt. Fine. Der! Ham der griner. Han er lige der. Han er på Skriv i kommentarerne, hvis I godt kan lide fine. Ja. Skriv i kommentarerne om der. Lige om lidt bliver I skræmt af Balloonboy, men de dør ikke. De bliver bare skræmt. Ja, Balloonboy. Han er mega skæld. Nu er klokken 2 om natten. Det kan I se der. Nej, lad nu være. Lad nu være. Bare Balloonboy, der er Jamen, det er ham. Han bliver bare skræmt. Er det Balloonboy? Nej, det er Balloonboy. Det synes jeg. Nej. Må jeg gøre det? Nej. Er han der? Må jeg se ham? Jamen, så dør du bare. Vi skal først lige, Elliot, vi trykker lige på den, fordi så tror jeg snart, vi kan få ham fjernet. Hej. Er kun 2. Og vi dør. Nej, nu har han ødelagt noget igen. Fuck you. Det gav en stor chok. Nej. Hallo, det er det dårligste chok, jeg nogensinde har set. Vi har været fucking mange. Ja, men vi ses. Hej.